Så er vi ankommet til Aarhus. I Aarhus. Men nu har vi fået cheeseburger. Det ser godt ud. Og Mads er allerede begyndt at spise sin, ligesom en rugbrød. Mærkelig noget. Indtil videre synes jeg, den er rigtig, rigtig god ud. Ja. Så nu kan vi bare spise. Hvad siger du, Victor? Den er god. Rigtig god. Jeg tror også, Mads synes. Ja. Hvad? Den er rigtig god. Nu har vi næste burger. Hvad har vi her? Chicken, salsa, cheese. Begge to. Nu som om der er blevet brugt lige så lang tid på den, som cheeseburger. Jeg giver den 3 stjerner. Ja, jeg spiser nogle nuggets. Der vil jeg sige en 4 ud af en 10'er. Bollen, de er godt. Ja, så på den. Nu smager vi på den. Dræto igen. Prøv at tage med det tid. Det var værd stille. Og bare så dem, jeg lige griner der, de snakker om skamlæber. Det er fucking underligt. Får du klar på sig Vester, du kan købe. Nå. Den burger her. Det er hele vejen 9,99910. En 10'er. Det er 9,99910. Yes, så er vi færdige her.